I dag vil jeg prøve noget nyt. I dag vil jeg prøve at lave en anmeldelse, eller i hvert fald en gennemgang af en vogn, jeg slet ikke handler med. Vi har fået sådan en brugt tabert ind her, og udebart så virker det som en fuldstændig tovlig idé. Fordi noget, der overhovedet ikke er nogen efterspørgsel efter, det er en vogn med enkeltsenge, sidegruppe og køjer. Og jeg ved ikke, hvorfor det er sådan, men det er bare aldrig noget, vi får en efterspørgsel efter. Så når man lige umiddelbart kigger på den her vogn, så tænker man, jamen den har enkeltsenge. Den har en sidegruppe midt i, den har køjer hen i enden. Og hvorfor er det nu en god idé? Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at som er søstermærket til Tabert Knaus, at de lavede en vogn i den her indretning, fordi jeg synes, den er sindssygt genial. Og det vil jeg prøve at vise jer i den her video, hvorfor den er det. Hen foran i vognen, der har vi enkeltsengene. Og jeg har altid sagt, at når engang at jeg skal vi sige, kommer længere op i alderen eller generelt, så har jeg altid sagt, at jeg vil altid have en dobbeltseng, når jeg skal sove med min kone, så gider jeg ikke at sove i to senge. Det ved jeg godt, det er meget forskelligt, og fra familie til familie, der er nogen, der siger, at det synes, det er en god idé. Typisk, og det er igen, nu generaliserer jeg, det skal man passe på med, mange af dem, der får køjevogn, jamen de sover mange gange også i en dobbeltseng. Jeg ved ikke, om det har støder nogen, men det er nu sådan, det nu engang er, tror jeg. Men den her enkeltseng foran, og så ind under enkeltsengen, nu er det godt læsset op med udstyr her, fordi det er en brugt, der kan I se, der er fyldt godt op. Det er med de store serviceklapper, sengene løftet rigtig højt op, og det er rigtig fedt at have sådan en klap her, hvor man kan få stole og borde ind fra den her side af. Den mangler så noget om på den anden side, fordi der ville jeg rigtig gerne have haft den samme serviceklap. Skulle det være på den her vogn, så kunne man godt eftermontere det. Det er meget let at gøre, fordi det, man skærer ud, det er egentlig det, man sætter ind i rammen, så det kunne sagtens laves. Så var det min vogn, så kom der en klap i den anden side også. Ja, det er egentlig ikke, fordi jeg skal snakke så meget udenfor, fordi det er egentlig bare en rigtig, rigtig flot campingvogn, og en rigtig, rigtig god campingvogn, er jeg ikke i tvivl om. Den minder meget om Knaus, sådan rent kvalitetsmæssigt, fordi de kommer fra samme familie, og det er i hvert fald ikke ringere, når vi snakker Tabert. Tabert har den her lille idé, at der skal et dørtrin til. Ja, jeg ved ikke. Det gør ikke noget for mig, at det er med fint med lys i herinde, og når man går ind. Men de kunne godt have sparet det for mig. Døren. Der kunne lige så godt have stået Knaus. Den ligner Knaus. Det har selvfølgelig været rart, at der var det vindue i. Det her Knaus, det synes jeg er en fordel. Men det er der ikke. Lad os prøve at gå ind og kigge. Lige så I ved helt præcis, hvad det er for en vogn, vi snakker om, den vi er inde i. Det er en Tabert Vivaldi 560, og den er fra 2019, så den har lige nogle enkelte år på bagen. Den ser ud ligesom ny, men jeg ved faktisk ikke engang, hvordan den nye ser ud af den her version. Men det, jeg synes, der er fedt, det er de ting, de har gjort her. Et, køjerne på langs i fuld længde. Det vil sige, at hvis man har nogle teenagebørn, så kan de sove herhenne. Hvis det var små børn, så synes jeg jo ikke, at det er helt optimalt, at man har døren lige indenfor. Men nu når det er nogle lidt mere voksne børn, jamen så er det jo tit dem, der er op længst. Og så er det måske ikke noget problem, at det er lige inden for døren, at de kan gå ind og smide sig. Den nederste køje har man mulighed for at kan klappe væk. Sådan her. Og så kan man simpelthen tage den her plade og så fjerne. Så hvis man nu for eksempel kun skulle have et barn med, så kunne man bruge den her til garage til at have noget gummibåde eller noget cykler eller et eller andet, man kan sætte herind. Det er i hvert fald en mulighed. Det synes jeg faktisk også er en rigtig, rigtig fin idé. Eller at man siger, ja, lad være med at putte den der plade i, og så har man nogle udtrækskasser, man trækker ud, uden at skal vippe det hele op med sengetøjet, som godt kan være lidt træls. Man har i hvert fald valgmuligheden. Igen, lækkert med, at køjerne er på tværs, at de er lange. Gardinerne derinde, der er ikke ret meget teenager i det. Det er nogle børnegardiner. Altså for mig, så pillede jeg de der gardiner ned med det samme. Jeg synes ikke, de er super kønne. Men træsorten herinde, den er de altså også sluppet rigtig godt fra. Altså om 10 år, så ser den her stadigvæk pænt moderne ud. Ret nyt, skal vi sige. Det er nok en af de første vogn, jeg har set, der er kommet med det. Det er, at den kommer med kombifyr, så den har også det rigtige fyr, så det vil jeg også egentlig lige give en lille flueben på. Det er ret fedt i sådan en vogn i den her størrelse, at den kommer med det her fyr, som det kommer i autocamperne. Kunderne, som købte den her, de hoppede faktisk fra en autocamper, eller fra den her campingvogn over en autocamper, hvor de så skal have deres børn med i den. Så det er jo nogen, der vælger det valg. Men vognen her, hvis jeg skulle afsted på ferie, så kunne det godt være et rigtig godt bud på det, bortset fra, at jeg ikke handler med det. Køkkenet. Det ligner noget, man har set i en Knaus. Der er det her plads foran kogebluset og tre rigtig fine kogeblus, der er spredt ud. Og mangler måske lidt ekstra køkkenbordsplads. Der kunne være fint med sådan en klap, man lige kunne klappe op. Men altså igen fornuftigt.
udtræksskuffer, udtræksskuff her, udtræksskuff her, og rigtig fin igen, kvaliteten, det ligner igen meget det, jeg kender fra Knav. Og desværre bare en klap hernede, så der havde det været fedt, hvis der også lige havde været en udtræksskuff der. Sædegruppen, den er jo bare, synes jeg, helt optimal, hvis man er fire personer. Der er god plads, man kan sidde ved siden af hinanden, og hvis man vil sidde og slappe af om aftenen, jamen så kan man sætte sig her og slænge sig, og et bord, hvor man virkelig kan sidde og spise fire personer. Så det er egentlig også optimalt. Lamperne her, de er grimme, synes jeg. Det er ikke sådan lige de flotteste. Altså var det mig, så krøg de ned, og så fik jeg sat nogle helt normale spot op. Ligesom der sidder henne i enden, det kommer I til at se. De er rigtig fine med USB-ladestik. Dem her, det er i hvert fald det er lidt kikset. Det er lidt det tabert design, altså sådan lidt meget eksklusivt. Det passer bare ikke lige i den her vogn, synes jeg. Hernede, der kan I se, der sidder det her kombifyr. I stedet for, at der sidder den varmeovn, som man typisk ser i mange kampevogne. Adria, de er altså også begyndt at putte det her fyr i mange af deres kampevogne. Men den her, det er den her, hvor når du sætter den på 22 grader, jamen så holder den altså temperaturen. Og den, der sidder herovre, det er det, der hedder en Truma iNet-box. Det er den, hvor man kan, med en app, så kan du simpelthen styre varmen. Det er det tætteste kommer på det, der hedder centralvarme. Altså det er virkelig, virkelig en god varme, det her den kan. Og den er ja, både meget stabil, den er støjsvag. Der er ikke rigtig nogen ulemper ved at få det her fyr. Og så får man også varmt vand, når man er på turen. Altså den har det her, en stor varmvandsbeholder bygget ind, eller fyret er bygget op inden midt i varmvandsbeholderen. Det vil sige, når man laver varme i vognen, så laver den også automatisk varmt vand. Så det er ret genialt. Det er i hvert fald et meget lækkert fyr. Og rigtig godt, det er, at de ikke har placeret den under sovepladserne. Typisk, så kan de finde på at placere den under køjerne eller under sengen, og så kan man godt høre, når den starter og slukker. Den her, den sidder helt optimalt lige her. Det, I skal lægge mærke til ved den her vogn, som jeg er begejstret for, det er, at den er åben. Prøv lige at se, hvor åben den er her. Og det, jeg vil gøre, jeg ved godt, jeg siger det her med fjernsyn mange gange, men det, jeg vil gøre, det er, at jeg vil placere et fjernsyn herover, hvis man skulle have det. Og så kan man vippe det ud her med en arm, og så kan man sidde i sidegruppen og se fjernsyn, eller ligge hen i enkeltsengene, for det kommer I til at se, det er ikke bare enkeltsenge. Så vil man ligge hen i den kæmpe seng, som vi kommer til at se, og hygge sig. Og der kan faktisk ligge hele familien, når vi laver den om til en dobbeltseng, og det er det, jeg synes, der er så fedt ved den her. Fordi som det er her, hvis man gerne vil enkeltsenge, så er det selvfølgelig fint. Men hvis man gerne vil have det lavet om til en stor dobbeltseng, så har man altså nogle muligheder. Hernede, der ligger ekstra madrasserne, og de er altså voldsomme. Det er altså ikke sådan nogle madrasser, man typisk ser. Når man engang skal sove her, så er jeg slet ikke i tvivl om, at man kommer til at sove super godt på dem. Det er lavet i en rigtig lækker kvalitet. Og det ligner meget igen. Jeg tror, det er det samme som de madrasser, man putter i Knavsen, og de er altså rigtig gode. Det, man så kan gøre her, det er, at så kan vi lave rullesengen her og køre det ud. Den her, den passer så sådan lidt. Nu skal jeg lige hellere lægge den ordentligt på plads, madrassen her. Den passer sådan rent kegleformet ind her. Og så kan jeg køre helt ud her. Og så kan I godt se, så i stedet for, at vi havde nogle enkelte senge, nu har vi lige pludselig en kæmpe dobbeltseng. Og jeg tog lige den her med, så I kunne se, hvor meget vi egentlig kommer op på. Altså, hvis vi siger herfra, der, så er vi er på en. Nu skal jeg må hellere, hvis jeg tager det hele med her. Så, hvor vi tager ud i siden, jamen så er vi på 2 meter i længden den her vej, og så ryger vi jo så den anden vej også, og hvis vi kører over her, se der, så, nu skal jeg se det igen lige med at finde ud af den her, det er sådan en ny ting, jeg lige har fået her. Det er ikke sådan, jeg tænker, at det kan ikke passe. Den er 2,26 den anden vej, så du får noget, der ligner 2 meter gange 2,26. Det er altså en kæmpe dobbeltseng, man har henne. Det kunne jeg godt forestille mig, at når man kommer ud, enten man ligger fast, eller man kører rundt og har det her sengeareal, der hvor det så er lidt, skal man sige, besværligt, det er jo, når man skal ned i sædekassen derovre. Det er derfor, jeg gerne vil have en stor serviceklap i dernede. Og det er klart, de her skab, dem kan jeg godt komme til. Det er fint nok. Her kan jeg lige komme ind over. De skab derovre, de bliver lidt svære at bruge, men der kan man så have sengetøj og håndklæder og sådan noget til ligge til, men man ikke skal have fat i hele tiden. Men sådan en seng her, og med køjer og sidegruppe, det forstår jeg faktisk ikke, at der ikke er flere, der laver. Men det er fordi, det hedder enkeltseng, og så tænker man, det er måske ikke det helt rigtige. Men jeg synes, det er mega genialt. Og igen, en god fjernsynsstue, jamen det her med, at når man er herinde i vognen, og der er nogen, der sidder her, og nogle andre ligger og slænger sig hen i sengen, det tror jeg, det er virkelig, virkelig være hyggeligt, i hvert fald, hvis det var min familie. Vi ville synes, det var mega lækkert at kunne ligge derhen og hygge sig.
ja, med sine børn, eller ja, bare to forældre, der vil slappe af, eller omvendt alle børnene ligger derhen, og de forældrene sidder her. Altså, der er mange muligheder. Skabsplads, rigtig fornuftigt igen, med skabsplads hernede af og gulvvarme. Og nu kan I se med gulvtæppet, det er ikke standard. Det er noget, en leverandør, vi har, der hedder Antex, der har lavet. Og prøv at lægge mærke til, hvordan hun har fået det til at passe hele vejen rundt. Der er jo nogen, der synes, det er træls med gulvtæpper, fordi ja, så har vi problemet, at så skal vi gå og støvsuge det hele tiden. Jeg har det lige modsat. Dengang jeg startede med camping, der tænkte jeg, at jeg skal bare aldrig have et gulvtæp i en campingvogn, fordi det har jeg ikke derhjemme, og det giver ikke mening at have det i campingvognen. Men når man render ud og ind, for eksempel ved vej og strand, hvis man ligger der, jamen så kommer man til, næsten når man tager skoene med af og på, i hvert fald hvis man har børn med, på et eller andet tidspunkt, så havner der noget sand inde på gulvet, og så føler man bare hele tiden, man skal gå og gå ren, fordi det er knaser eller et eller andet, fordi det er så, ja, det er ligesom, men man føler bare nogle gange, det er beskidt hele tiden. Der er det altså noget lækre, når man har sådan et tæp som det her, hvor man lige kan tage det ud. Det er lavet i tre stykker, og I kan se, det er delt her. Så kan man lige tage det ud, og så ryste det uden for teltet, og så kan man lægge det tilbage igen, og så føler man ikke, det er beskidt. Jeg er i hvert fald ret vild med det. Og så er der gulvvarmen. Vi har mange, når de kommer ud, lige for eksempel her til påske, hvor det godt kan være koldt, og så har de købt en campingvogn med gulvvarme, eller det, man kalder gulvtemperering, fordi vi må faktisk ikke kalde det gulvvarme, fordi at varmen, det er ikke sådan super varm, men når man lægger et tæp på den, så i stedet for at man siger, at når det er rigtig koldt, så jeg kan forklare det rigtigt, så føles det sådan, at gulvet ligger koldt, og når der begynder at komme lidt temperatur udenfor, jamen, og man tænder for gulvvarmen, så kan man faktisk godt mærke, at det er varmt. Men når man lægger tæppe på, så bliver gulvet tæt på varmt. Det gør altså en forskel, fordi det isolerer simpelthen gulvet, og på den måde så bliver varmen hængende nede ved gulvet. Det var lidt svært at forklare. Men tæppet gør i hvert fald en stor forskel på gulvvarmen. Så vil man gerne have noget gulvvarme, der virker bedre, hvis man for eksempel har en vogn, så tæppet er en rigtig god idé at lægge i, for det holder på varmen. Og man skal være meget opmærksom på de her tæpper. Man kan ikke bare gå ud og købe et rigtig tyk egetæppe og tænke, det er lige løs lykken, fordi så klipper vi lige selv til. Man skal være meget, meget opmærksom på, at det er noget tæppe, hvor varmen det kan få lov til at komme igennem, fordi ellers så kan man risikere at brænde gulvet dernede. Så det er en af de væsentlige ting. Køleskab kan vi lige tage med også nu, når vi er i gang. Køleskabet, det er det, som der sidder i mange vogne, sådan et 142 liters køleskab. Det er rigtig, rigtig fint i den her vogn, i den her størrelse. Toilettet vender, det jeg også kalder, til den rigtige side, men det er jo ikke et toilet med brugskabine. Det har selvfølgelig været rart nu, når vi har den her fine kombifyr, hvor man kan sagtens kunne have en brugskabine ind i vognen. Så vil man gerne have en vogn med brugskabine i, jamen så er det måske en anden indretning, men den her, som familievogn at komme afsted i med det her kæmpe soveareal og sædegruppen. Og hvis man var fire personer, så synes jeg, at den ville være helt vildt lækker. Lige så I kan se badeværelset, det er fint med plads herude, når man skal børste tænder, og fint med skabsplads, så man kan komme ind her rundt. Og der er faktisk også skabsplads herovre. Det synes jeg er rigtig fint. Men en brugskabine, det kommer der aldrig herinde, for det vil man ikke kunne bruge den til. En lille fin detalje herhenne i sengeafdelingen, det er, at her har vi de her fleksible spot, og den kan man godt købe i løs vægt, hvor der er USB-ladestik, og hvor man kan vippe den i den vinkel, og du kan dæmpe lyset. Og det er dem, jeg vil ændre henne med de her spot, som jeg ikke synes, der var så pæne. Simpelthen køb to af dem her, og så ændre dem til den her type.